Kom jo, op med den! Baghjulet dags. Det er fandme fint, jo. Skøn her. Ja, vi kører simpelthen rundt uden blæseskjold. Jamen, det Det er fint. er fint. Jeg kan lige sætte nogle klip af, hvor det siger. Det er seriøst fucking 5. gang, det sker det her. Ja, vi må prøve at svare. Den kan den godt lide at køre uden blæsehjul. Ja. Og køleskjold. Jeg har fået tornadoskjold på. Det var mega fedt. Hvad ligner den, Janne? Gå ud. Vi optager ligesom. Nu står vi lige og køler af her. Følelse i hele verden, men det er lige så fedt som at rykke biler. Vis lige blæseskjoldet mangler. Ja, nu skal I høre her. Ja, det kan være rapporter her. Ja. Hvad er det? 3. gang nu, take 3. Du tager vise den dernede. Men du kan lige sådan se her jo. Ja. Det er fint. Det er fjonko vok. Luftkøl uden blæseskjold. Luftkøl uden luftkøl. Ja, blæseskjold, det skal du få på sidst. Hvis man har blæseskjold, kører man ikke hurtigt nok. Nej. Den skal fandme fuck er det køles? Den er ikke luftkøl, den er vindkølet. Sådan skulle du have luftkøl, din idiot. Kom tættere på, du skal se mit baghjul. Jeg skal det øje. Der er mere end 1 millimeter mønster, så jeg må godt. Mega fed. Suttede knaller. Det er mega fed. Ej, kæft, hvor er du grim. Nu lukker du fandme røven. Baghjul her, Jonas han skal også. Fuck, er det broken herovre? For helvede, Jonas, vi optager ligesom! Your time to shine! Your time to shine, kom så, Jonas. Jeg skal lige med rundt. Kom så, Jonas! Kom så, Jonas! Med lærer style, man. Det er fandme den fedeste følelse i hele verden, men det er næsten... Det er lige så fedt som at rykke biler. Prøv igen, Jonas. Det er lige meget, Jonas. Det skal du ikke tænke på. Ikke tænk, bare blink. Adam, hej.
der snakker med. Klap ham ind, Janne. Klap ham ind. Klap ham lige. Lad dig kraftedeme. Skru ind. Dumme knallert. Dumme knaller der. Nej! Mathias, han er væk. Nice. Hej alle sammen. Prøv at få lidt med. Han er fandme tung. En ikke ad med uden sidespejl. Uden sidespejl. Men i hvert fald sort. Jeg druk en 15 bag, det er galt med god. Og gemmer op for lillemor ude i skur. Hun er sat med kæling, det er for sjov. Jeg spurgte hende først, da jeg aldrig kunne lov. Jeg ringer op til en top, han er sat med fin. Han er diskoløs, og en røgmaskine. Er pisse fuld af godt tilpas. Der er disco, der skulle der teknobass. Så sagde mig, fuck go, og hvor jeg er sur. Er fedt, det igen, det er dænge med gur. Er fuld af skæv, er godt tilpas. Snak på. Mathias, kig bagud og siger. Hvad er det, Jannik? Det er en elbuk, det der. Og hvad er det der? Malossi. Hvad er dit yndlingsmærke? Malossi. Goddag, mine fine herrer. Skal jeg kratte dig? Skal jeg kratte dig? Mathias. Ja, der er endnu rød på. Hallo. Ak! Og så kørt. Han kan få en minut. Tak fordi I så med. Gå hjem og gynekulere jer. 4 gange op i numsen.